Det er bare så fantastisk at være rig. Ja, jeg klager i hvert fald ikke. Vi bor jo også på champagnesiden, lige ned til Champagnebugten, som vi jo kalder den. Ja. Ej, det er godt, man ikke er en del af pøblen på den anden side. Jeg gad det noget, I bor derovre i ghettoen, over i slummen hos alle de fattige derovre. Poul Krebs har ikke engang råd til at bo der. Og han skulle forestille at være så rig. Nej, kan du tro? Nej, det er han ikke. Min kære, kan jeg ikke byde dig på et lille glas champagne? Jo, tak, min elskede. Skal vi lille pop den lille kælling her, som vi jo kalder den. Det er jo fandme forfærdeligt i de her tider. Vi har ikke engang råd til at knæppe vores au pair-piger længere. Forbandede menneskerettigheder. Ja, jeg må ikke engang slå dem. Hvor ser det godt Ja, vi har jo råd til det. Her, nyd den, min kære, nyd den. Tak. Og et lille glas til mig, et lille glas til mig. Her, den skummer over. Ja. Nej, den har ikke kostet 4.000 kroner. Nej, den har da kostet 6. Ja, det var det, jeg mener. Nej. Jeg elsker mit liv. Gør du ikke også? Jo. Risgaard er fantastisk. Det er så dejligt der. Det er så dejligt. Nej, se hvad der kommer der. Nej, Gud, det må være en af dem over fra pøblen. Nej. Det er en forvildet hest. Og der rider på en kæmpe. Nej, der er en mand med hat. Og en hund. Jamen gå. Ja, dog det. Det er et privat strand. Det er et privat strand, det her, de ved det. Ja, pøbel ud. Vi melder jer til politiet. Det kan I tro, vi gør. Hvad er det, der kommer der? Det er der. Nej, er det en slangekvinde? Nej. Hun må da godt nok være fattig, siden hun render rundt og laver sådan noget spasmager for ingen penge. Jeg giver i hvert fald ikke en skid. Jeg betaler sgu nok i skat, det der. Hun har sex med dem. Nej. Jo, det har hun. Ja, det har hun sikkert. Ja, det har hun. Man betaler fandme ikke topskat for at rundt og se sådan noget der på min private strand. Om jeg begriber det, hvad er det for nogle mennesker? Jamen, der kommer der også en der. Sig mig, er det en mand i tyldskørt? Det er da en kvinde med kort hår. Hun må være lesbisk. Kan du ikke se hendes bryster? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Hun har ikke råd til at få dem lavet. Hvor har du ret? Gud, nu undrer jeg mig det hele. Gud, vi må hellere følge efter dem. Det kan da være, at vi skal vælge dem til politiet. Det kan det være, at de har mere champagne. Nå nej, det har pøblen jo ikke råd til. Nej, men jeg gider ikke have vores. Det er da ubrugeligt. Jeg har så mange penge. Lad os støbe. Kan jeg også lade os støbe efter? Ved du den dame? Ja. Vi er derovre. Kom, kære, vi finder dem. Det var herovre. I brought a pie in my pocket, and I am a student. You got life, you got style, you got nothing on my mind. But I'm so cool and nice and beauty. When I go bum bum bum.